Hej, jeg vil fortælle jer lidt om Guds frelsesplan. Vi starter med, vi vil gennemgå, hvordan man bliver frelst, bagefter hvordan man tager imod Jesus, fortælle lidt bibelvers, fortælle lidt andre ting, fortælle min historie, hvordan jeg kom til tro. Så starter med, hvordan jeg kom til tro. Jeg kom til tro for cirka et år siden, og det gav mit liv til Jesus lige inden, lige inden en, der hedder Jens, kom til huset, og vi snakkede sådan rigtig meget sammen, men det var rigtig godt, og da jeg kan komme i seng, der så jeg et flot lys, og lige siden har jeg bare vokset så meget i troen, og i dag taler jeg i tunger, og det er vildt fedt. Jeg skulle tage og prøve det, men nu lige fortælle jer nogle ting. Før at tage imod Jesus, åbn op for dit hjerte, åbn op for dig, bare åbn op for dig, tag imod Jesus, bare åbn op for dig. Glem alt det der gør, at du ikke kan tro. Du skal bare åbne op for dig. Bare bed en bøn og sige, kære Jesus, jeg tager imod dig, jeg vil give dig en chance, jeg vil prøve dig, og bare prøve ham. Jeg har nogle bibelvers. Lad os starte med Johannes evangeliet 3-16. Vi ser, om jeg kan finde det. 2 sekunder, venner. Se, om jeg kan finde det. Kommer lige om lidt, kære venner. Det er første gang, jeg har prøvet det her. Jeg er ikke så god til det. Men, og her har vi det. Gud elskede nemlig verden så højt, at han gav sin eneste søn, for at enhver, der tror på ham, ikke skal gå fortabt, men få det evige liv. Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden gennem ham kunne opleve frelse. De, der tror på ham, bliver ikke dømt, men de, der ikke tror på ham, er allerede dømt, for de har nægtet at tro på Guds egen søn. Dommen kommer som følge af menneskers egne valg. Da lyset kom ind i verden, valgte de nemlig mørket frem for lyset. De gjorde det, fordi deres handlinger var onde. Onde mennesker hader lyset og undgår det. De ønsker ikke, at deres handlinger skal komme frem i lyset, men de, der følger sandheden, kommer frem i lyset, så det kan ses, at de har handlet efter Guds vilje. Det var det ene bibelvers, venner. Så har vi Johannes åbenbaring. Også et godt bibelvers. Ånden og bruden siger, kom, lad dem, der hører dette, sige, kom. De, som er tørstige, må komme, enhver som ønsker det, kan drikke så meget de vil af det livgivende vand. Så har jeg et mere, og det er Esajas 53. Og det læser jeg det hele op. Hvem troede på budskabet? Hvem forstod Herrens magt? Herren lod ham spire frem som en ny plante, som er rodskud op af den udtørrede jord. Han var ikke noget flot syn, ingen særlig skønhed, der var ikke noget ved hans udseende, som gjorde ham attraktiv. Han blev hadet og forkastet, hans liv var fuld af sorg og smerte. Vi så til den anden side, når han gik forbi. Vi regnede ham ikke for noget. Vi troede, at hans lidelser var Guds straf, men det var vores
sygdomme han tog på sig, vores lidelser. Han blev gennemboret for vores synder og lemlæstet for vores overtrædelser. Straffen ramte ham for, at vi kunne gå frit ved hans sår. Blev vi helbredt. Vi var som får, der var far vild. Vi gik hver vores egen vej, men Herren lod ham bære den straf, som vi skulle have haft. Han blev pint og mishandlet, men var tavs som et lam, der føres til slagtning, som et får, der lader sig klippe uden at klynke. Han blev ydmygt dømt og ført bort. Efterkommer har han ingen af, for hans liv på jorden endte brat. Han tog straffen for folkets skyld. Man ville begrave ham sammen med forbrydere, men han fik en gravplads blandt de rige, for han havde ikke gjort noget forkert og aldrig bedraget nogen. Det var Herrens plan, at han skulle lide, men når han har bragt det offer, som soner andres synd og skyld, vil han få talrige efterkommere og et langt liv, og Herrens plan skal lykkes gennem ham. Når han ser, hvad der kommer ud af hans lidelser, glæder han sig og føler, at det var det hele værd. Herren siger, min retfærdige tjener vil få frikendt mange, fordi han har sonet deres synd. Jeg vil belønne ham med ære og magt, fordi han frivilligt gav sit liv. Han blev regnet som en synder, men han tog straffen for mange menneskers synd og gik i forbøn for de oprørske. Og det er bibelvers. 3 bibelvers. Det handlede om Jesus. Tag imod Jesus, og kan I har åbnet op for jer, og se, I tager imod Jesus, og erkende I syndere, og bare åbne op for jer. I skal bare åbne op for jer, og bare komme ind i Guds rige som små børn. Bare gør som små børn, og bare vælg Gud, vælg Jesus. Bare åbne for jer, og der er mange, som ikke gider at tro, fordi de mener ikke, det er noget særligt. Men ved I hvad, venner? Det er virkelig fedt at være i tro på Gud og Jesus. Jeg har været det i et år cirka. Det har jeg fortalt, men nu siger jeg det igen. Okay. I skal bare åbne op for jer, og så bare prøve det. I vil se forandringer. Det er virkelig nice. Og Gud elsker jer helt vildt højt. Han elsker nemlig så verden så højt, at han gav os alt det her på jorden jo. Og ja, jeg tror det er fint.